Okay. Har lige fingeren begravet næsen, eller hvad sker der? Nej, jeg kører her. Nå, okay. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbærs, min kanal. Velkommen til vlog nummer 31. What? Ja, yeah, jeg ved det godt. Jeg giver mig lige lidt ekstra. Jeg er crazy, jeg ved det godt. Det er bare fedt at være mig, og det er fedt at være dig, fordi du får mere fra mig. Det er bare fedt. Det er jo en givende tid. Det er julens tid. Det er højtid. Det er... Blah. Jeg er interesseret på slag for jul. Kraftigt mærkeligt. Jeg og min datter er på vej ud af døren. Vi skal ned til Hobro for at aflevere min datter. Sjov nok som altid. Du har ikke fået mig at spise morgenmad og alt det der, som vi nu plejer at gøre. Kan du ikke tage den der skraldepose ind, og så smide den ud i stedet for bare at riste den over med en dør? Ja, jeg ved godt, det er hårdt, det er hårdt for barnet. Jeg er et ungt menneske, der bliver inde i livet, og ikke har samlet. Nå, okay. Ja. Men altså, for at man kan være ung og lækker, så må man også have et arbejde, der har mening. Arbejds meningsfuld liv, arbejde, mening. Vi er ikke alle sammen født til at være gamer eller beauty queens på sociale medier. Vi er ikke alle sammen født til at være. Det ville være mærkeligt, hvis vi alle sammen var der. Jeg har lige nogle ting, jeg skal ud i bussen, inden jeg kører nogen steder. Så jeg vil lige tage en jagt på. Du har slet ikke lyst til at danse for Kirsten. Kirsten, hun ligger bare der fuldstændig mystisk. Hej. Jeg ved godt, at... Eller... Det plejer så at være her, hvor der kommer en sekvens af mig, der kører min datter ned til... Hobro! Men igen... Så har GoPro bippet mig op. GoPro har igen fejlet. GoPro har igen... Eller også har Brian bare bippet op. Fordi Brian ikke kan finde ud af at styre GoPro. Det kan også godt være derfor. Men det tænker jeg ikke, det er sandsynligheden. Som jeg overhovedet ikke. Det vil jeg ikke have hængende på mig. Det vil jeg ikke. Det bliver stor fed nej herfra. Nej, jeg tænker mere sådan noget som... Jeg... Jeg er kommet til at trykke på et eller andet, så jeg er kommet til at tage nogle billeder, dengang jeg skulle starte kameraet op. Lad mig lige vise jer det. Når du nu har sådan en GoPro her, ikke, så har du den her fantastiske fine skærm her bagpå. Og på den her skærm her, ikke, når du trykker på den der, det er selve powerknappen, den sidder herude på siden af kameraet. Se, nu har jeg sådan set holdt den inde et stykke tid, det skete der ikke en dyt ved. Jo, den kom der. Samtidig så står der så mode her. Der står mode lige der, ikke? Så når du nu... Der er så ikke en SD-kort i, det er jeg fuldstændig ligeglad med. Men når du nu så tager og gør det, ikke? Og du så vil slukke den igen, så kommer du simpelthen over på foto. Så jeg er inde med at tage billeder ned i Hobro, i stedet for at tage video ned i Hobro. Så jeg har nogle meget, meget slørede billeder af mig, der drejer et kamera. Jeg aner ikke lige, hvordan det er gået til. Men min datter og mig har så åbenbart ikke fundet video dernede fra. Der var heller ikke noget spændende. Min datter sagde ikke noget sjovt eller noget som helst. Hun sad bare og sov i bilen på vejen derned. Det var lidt fest. Jeg ved ikke lige... Og så trykker man på den igen. Så går den i timelap. Det vil sige, så tager den bare en masse billeder af en af gangen eller sådan eller andet. Jeg har aldrig brugt det til noget. Den, jeg gerne vil bruge, den der. Men der vil den bare ikke blive stående. Så derfor så er der altså bare ikke det klip, jeg står og skal bruge lige nu her i den her video. Så det her er ikke sekvensen af, at jeg råber folk op, for der har ikke været nogen, der har abonneret i et stykke tid. Og dem, der har abonneret, har jeg ikke fået navn på. Så det er noget pøls. Så jeg kan ikke... Yeah. Tak for nye abonnenter og sådan noget. Men det gør ikke noget. Det er okay. Jeg overvejer faktisk at sløjfe den sekvens igen. Fordi jeg går og venter det meste af dagen på de sidste nye indkommende. Så det ender med at være noget, jeg sådan gør... Mens jeg faktisk er enten ved at lave aftensmad, eller skal snakke med min datter, eller redigere. Så det sløjfer jeg igen. Fordi jeg har sagt til mig selv, at klokken 18 skulle sådan set være nogenlunde det seneste tidspunkt, jeg optog på. Og det bliver det ikke med den der sekvens der. Den kommer som regel omkring 19.30, 20.00, deromkring. Og så skal den redigeres, så skal den tjekkes op på, så skal den køres igennem rendering, så skal den over på den anden computer, og så skal den uploades. Og inden jeg har set dem om, så er der gået en time ingenting. Og så er klokken 21, og der vil jeg meget gerne gør et eller andet for at ligge i min seng, fordi som i dag kan jeg mærke, at jeg er mega træt, og jeg aner ikke, hvorfor jeg er mega træt, fordi jeg har sovet hele natten. Kirsten har ikke skulle ud eller noget som helst. Jeg vil... Jeg vil kigge op i lyset og nys. Jeg vil bare lige sige, det var det. Og så den her, det var sådan set, jeg beklager meget, at GoPro har svigtet mig. Eller jeg har svigtet GoPro, eller jeg ikke har styret GoPro ordentligt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Jeg kan godt komme herhen. En gang imellem, så keder jeg mig bare. Det er nok også derfor, jeg fik et kamera. Det er nok også derfor, jeg begyndte at snakke til et kamera. Det er også derfor, jeg fik en hund. Nej, jeg siger, hun keder mig lidt, så snakker jeg til hunden. Så fik jeg en datter. Nej, den har haft i 12 år. Den kan jeg ikke. Der var en anden årsag. Jeg tror, det hed kærlighed eller sådan eller andet tåligt noget. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge det her til. Men vi smider det ind et eller andet sted i den video her. Det bliver mega godt. Det bliver så godt. Tak for nu. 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 Tak for nu.
for nu. Jeg stod lige og tjekkede noget med lys ud. Det var typisk mig, så går der nørd i den. Så, velkommen til bussen. Velkommen ombord i bussen. I bussen ombord. Ombord, ombord, ombord. Jeg har ikke fået trykket igennem. Den er kun lige blevet 30, så min timing kunne jo næsten ikke være bedre. Lad os gøre det. For det er spændende, det er interessant, hvad sker der. Skoletur uden lyd. Når den kom der. Lyden kan godt være forsinket, fordi beskederne de er så hurtige. Det er sådan noget, min datter hun kunne finde på at sige. Hun var lidt mystisk her til morgen. Hun startede ikke radioen. Hun skruede ikke op for radioen. Hun tændte ikke radioen. Hun dansede ikke. Hun larmede ikke. Hun sad bare med lukket øjne. Jeg aner ikke, hvad det gik ud på. Som far, så er jeg altså meget uforstående overfor, hvad den situation den betød. Er jeg i fare? Er jeg ikke i fare? Er jeg faren? Er jeg i fare? Rå? Jamen, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad det skal betyde. Vi glemte noget der. Prøv at se, hvad der er tilbage. Ja, der er bussen, der er fuld. Den er tilbage. Det er så godt. Jeg får min bus igen. Nu kan vi. Det er lige genkendes. Der kom lige en sang ind i hovedet på mig der. Der hedder Mød mig i mørket. Nu kan de genkende mig i mørket, derfra sangen kom. Så er vi dem, der ruller og ligger fra land og sådan noget. Der er 8,5 grad udenfor, og det er snart jul. Der er noget galt i det her system her. Jeg kører ud og henter skolebørn, og så henter pensionister bagefter. Og vi ses nok i mellemtiden. Det gør vi jo nok. Fordi det er ikke... Der er kun én pensionist der. Vi er klar nok alligevel. Det er jeg sikker på. Så er jeg færdig med skolebørnene, og... Jeg har fået min første julegave. Var jeg heldig. Eller min eneste julegave. Ja, det ved jeg faktisk ikke. Jeg har fået min første julegave. Og det var af min lille læbepige. Yeah. Hun var glad for lige at... Ja, men det var fordi hun synes... I morgen var hun bange for, at der gik lidt panik i hende. Eller noget... frygt for at glemme det. Så hun vil gerne, at jeg fik den i dag. Og det har jeg da egentlig okay med. Det kan jeg godt leve med. Det er ikke noget problem for mig at lige få en gave i dag, i stedet for at få den i morgen. Og i morgen kunne jeg høre dig, skal hun ikke med hjem, min lille pige. Og jeg kunne så også høre på det, at mit første skolebarn skulle heller ikke med verden frem eller tilbage i morgen. Så der er nogle af dem, der allerede begyndt at melde fra. Så er jeg spændt på at se, hvor mange jeg egentlig skal op på storskolen og hente i morgen. Fordi der er juleafslutning. Så vidt jeg kan forstå på det hele. Men jeg er på vej ud efter min pensionist nu, og så vil jeg tage ud og hente ham. Jeg sad godt nok og overvejede lidt, om jeg ikke skulle putte alle de der ting tilbage i køretøjet, men så kom jeg frem til, at det er måske egentlig ikke en super smart idé. Hvorfor? Fordi jeg skal af alligevel om 5 dage. Måske jeg skulle prøve. Det har jeg ikke sagt til jer. Men det har jeg i mit hoved i hvert fald. I mit hoved, der har jeg sagt. Jeg er bare så god til at sige ting til mig. Det er inde i mit hoved. Men det er den der arm der, ikke også? Jeg har nu, og den fungerer fint, og det har ikke noget problem med det. Men jeg har sådan lidt på fornemmelsen, at den der dims der, den kan godt sidde anderledes. Og det har jeg ikke prøvet endnu. Så det vil jeg lige prøve. Men jeg vil ikke prøve det derovre på spejl. Så vi prøver lige derovre. På vej ud efter en pensionist. Ja, så er vi kommet dertil, hvor jeg har smidt min pensionist. Hey, BCDFG. Jeg har smidt min pensionist af, og det er så fint. Og nu skal jeg... Jeg behøver så ikke køre over tanken, fordi jeg er fuld streger på. Jeg har lige fået at vide, at de fleste skolebørn... Eller ikke, at de fleste skolebørn, det har jeg sådan set hørt. Skolebørnene sagde i morges, at sidste dag, det er i morgen. Så er det jo sådan set kun onsdag, torsdag og fredag. Hvor jeg skal finde ud af, fordi der er ikke rigtig nogen, der er ikke nogen pensionister. Det er sådan set kun skolebørn, der er om onsdagen. Så der er ingen skolebørn onsdag. Så har vi torsdag. Torsdag, der er lidt forskelligt. Og så er der fredag, der er nogle af skolebørnene, måske særbørn. Det kan også være, at jeg får nogle af de der, kan også være, ja, det kan godt være, han gør det. Den onde, überfyrste Igor sætter ting på mit vognløb, så der ligesom er noget at køre med. Det kan godt være, han gør det. Fordi der er nogle af specialbørnene, der skal samles op en gang imellem, og nogle af dem, som går i stedet for at gå i skole, så går de i SFO, eller også så går de i klubben, eller også så går de et eller andet sted, hvor de ligesom kan få brugt en del af deres krudt og hverdag og komme væk hjemmefra. Jeg skal lige se her, det her er nummer et eller andet 50, der får lige sådan to blink der. Den så måske ikke så meget. Det kan også være lige mig. Det kan da være lige, boy. Jamen, vel kan det da så være lige, boy. Men vi kører ikke over tanker i dag. Det er der ingen grund til. Vi prøver igen i morgen med tanken. Det var derfor, jeg tankede i går. Jeg tænkte, det var mega smart. Man kan ikke rigtig køre nogen steder. Så det var helt aldeles oplagt. Jeg har ikke engang fået brugt en streg endnu. Så... Og jeg har både kørt pensionist og kørt skolebørn. Oh my god. It's been crazy. Så jeg har måske kørt pænt her til morgen.
Nice. Så er vi på farten igen, og vi skal ud og hente skolebørn her klokken 12. Jeg ved, at min lille læbepige, hun ikke er der, så derfor så er jeg spændt på at se, om den sidste nye på 12-turen er der. Hende, som jeg faktisk henter 4 dage om ugen, hvilket egentlig er den, der fylder mest på nuværende tidspunkt. For ellers er det kun tirsdag. Mandag tirsdag, jeg henter læbepigen klokken 12. Så har jeg en dreng, der kommer tirsdag og onsdag på klokken 12-turen. Eller den her lille nye pige, som faktisk har alle 4 dage på den her fredag. For der kører jeg med noget andet. Det var da dejligt at blive svinet til der, de store, fede drog. Det var en travler, der gjorde det svineri på min ryge. Og jeg var lige været nede og blive vasket i Hobrom i går. Ja, man, for helvede, man, man bliver irriteret engang, man. Jeg vil bare sige, at vi er på vej mod klokken 12-turen. Yay! Og så har jeg prøvet noget nyt. Jeg har prøvet her på toppen af det her. Jeg kan godt være, at jeg skal vise det i stedet for at sidde og snakke om det. Mediemoddet har 2 dimser, hvor du kan putte en shoe mount i, som den hedder. Og det vil jeg lige vise inde på kontoret. Så ved I, hvad det drejer sig om. Der var lige noget, han gerne vil sige ud i bussen, og det han gerne vil sige ud i bussen, ikke også? Det er nok lidt nemmere at vise jer her, tænker jeg. Det vi har her, ikke også? Det hedder en hot shoe, eller en shoe mount. Så det vil sige, så det her, hvor vi kører sådan noget som mikrofoner ind i. Så kører man den der ind i, slider den der ind i, og så sidder den der, og så kan man så skrue den fast med den der skrue, der sidder der. Det der lys og det sort der, det er ikke sådan helt så nemt. Men den der, så skruer man den fast. Den har den så 2 af, den her. Det er mega smart. Så kan jeg nemlig tage den der, ikke også? Og tænke det ind i mit eget hoved. Og så simpelthen montere den her. Den får jeg lige sådan her. Den her, ikke også? Den tager vi lige og monterer. Så monterer vi den sådan der. Så bliver den simpelthen skubbet derind på. Det er mega smart eller sådan noget. Og så tager vi den her og flytter op i den her. Det er min tanke indtil videre. For nu er jeg ved at være træt af det der mod der. Og så tænkte jeg, kan det virke? Kan det lade sig gøre? Kan det noget? Der er kun en måde at finde ud af det på. Og det er simpelthen at gøre det, at vi... Så behøver jeg heller ikke fokusere på det. Så kan... Det ved jeg ikke. Den der. Til at starte med. Nej, jeg skal kigge på den der. Ja, der kom. Og der er moddet med. Så kan vi lige gøre sådan her, bare for sjov skyld, Nastreja. Se, så forsvandt, og det har jeg ikke lagt mærke til før nu. Så forsvandt plusset heroppe. Så kører vi gerne på de der mikrofoner her. Kan den så det? Det kan den godt. Så er mikrofonen tilbage. Godt. Det jeg så vil finde ud af, det er simpelthen at trække den der ud. Og så skal den her ledning selvfølgelig lige vikles af den her. Jeg har siddet og brugt noget tid på at vikle den ind i den der. Men pointen er jo, hvis jeg kan holde den her i ro, ikke? Lidt øjeblik. Jeg vender tilbage. Og det kan jeg faktisk godt gøre her, fandt jeg ud af. Så sidder den så herovre i den der. Det leger vi. Og så sidder den jo bare der. Og den kunne sådan set også bare sidde der på. Kan den ikke det? Det kunne den faktisk godt. Den kunne faktisk godt sidde bare der. Og bare sidde sådan der. Så trykker vi simpelthen record på den der. Så optager den. Og så optager vi på den her. Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til... Det er Camera. Det er min bedste ven. Det er den, jeg taler til dagligt. Hele tiden så igen. Ja. Yeah. Så har I testet det, ikke? Og så har vi 15 sekunder. Og så har vi den der. Men der er så mere arbejde inde i redigeringen. Men så er vi større sandsynlighed for, at vi får en god lyd. Det ved vi jo sådan set ikke. Fordi jeg ved, den her... Alle de her små berøringer her, de er bare træls. Fordi jeg ved, den her... Alle de her små berøringer her, de er bare træls. Fordi jeg ved, den her... Alle de her små berøringer her, de er bare træls. De er træls. Den kan Brian ikke lide. Den bliver selvfølgelig også lidt mere tung, og der er lige en ting mere, man skal huske og sådan noget. Men jeg har lidt på fornemmelsen, at den bliver måske... Det er lidt... bedre. Fordi jeg en gang imellem, så går jeg og tænker lidt, eller antager lidt, at den her godt kunne finde på at tænke, det blæser, vi sænker lige lyden. Der sker et eller andet, vi hæver lyden. Det har jeg lagt mærke til, at en gang imellem gør, også selvom den her ikke skulle være en intelligent mikrofon. Og samtidig så kommer der sådan nogle... Det ved jeg så ikke, om der gør lige nu. Men når ledningen sidder fast over i moddet herovre, så kommer der sådan nogle ledningsslag eller nogle berøringer. Det ved jeg så ikke. Det tester vi også lige. Tester lige det hele, mens vi kan. Sådan der. Så har vi 1 minut og 27 sekunder af testning. Ren testning. Jup.
Det var sådan set det, jeg sad og tænkte på ude i køretøjet ude i bussen. Og tænkte, om det kunne være en god idé. Og I kan ikke se noget som helst. Men det hele det foregår lige der. Blybidi blyb. Ente blybidi blyb. Ente blybidi blybidi blyb. Hey, cool. Og så velkommen tilbage i bussen. Velkommen tilbage i bussen. Så er vi ude at køre igen. Og vi er stadigvæk på vej efter 12-turen. Intet forandrer sig der. Det næste, I ser, det er nok mig efter 12-turen. Måske på vej over mod min pensionist. På vej over efter min pensionist. Eller på vej hjem for at redigere lidt. Og lave den video der. Hvis jeg husker den. Gud, hvis jeg jeg skal huske det. Jamen, nu har jeg så sagt det i videoen her, så når jeg sidder og redigerer den, så kan jeg sige, nå, er det rigtigt, jeg skal lige lave det der klip der. Haha, smart. Det var faktisk smart, Brian. Det var faktisk genialt. Sådan der, så er vi i at sprudere, man kan bare lige komme der til, hvor Brian han synes, du er helt vildt sød og rar og dejlig. Hvorfor skruer du ned for noget, der ikke spiller? What the beep? Det ved jeg ikke. Men vi kan lige trykke på ruderens. Yeah, ruderens. Og så rumskift igen. Så træder vi den over på den der. Jeg har lige sat mit 12 barn af. Der var kun et i dag. Fordi min læbe, hun skulle med hjem i dag. Men hun skal med i Montielle, og så skal hun ikke med hjem. I morgen ævler med dag, tror jeg nok det er. Så det er bare så fint! Så jeg er på vej hjem, så tænker jeg lige at sætte mig ned og redigere lidt. Jeg redigerer mig faktisk. Men det der med, så tager det løbende, så tager det mens jeg har det, i stedet for at skal sidde og på sofaen og lave ingenting, og så lige komme hjem, og så har bare 4 timers redigering, og så er det bare uoverskueligt eller træls eller et eller andet. Det der med, at du lige har muligheden for at klippe det lidt hen over dagen, det hjælper sindssygt meget. Hvorimod her i lørdags for eksempel, dengang det er mig og min datter, vi var oppe besøge morens grav. Det var faktisk mega, det var lidt stressende, fordi dengang da vi kom hjem, satte jeg mig ned ved computeren og forlod den ikke før. Ja, så lavede jeg aftensmad, og så gik jeg ind til computeren igen, og vi kom hjem klokken 2, lidt i 3 eller sådan noget. Og jeg tror først, jeg kom fra computeren igen klokken 7. Nej, fordi så satte jeg mig over, så jeg en film sammen med min datter og spiste noget nam-nam, og så var jeg derovre til klokken 21. Men de der brud der, det, ja, jeg ved ikke lige, om det er en god idé, men det her, det fungerer rigtig godt for mig i hvert fald. At jeg kan lige køre hjem, så jeg lige redigerer lidt, og så kan jeg lige tage afsted igen, og så kan jeg redigere lidt, og så kan jeg komme hjem og redigere, eller ud og filme, hjem og redigere. Og der er også nogen, der snakker om, at det er nemmere at planlægge, hvis det er, at man optager på den her måde. Jeg synes overhovedet ikke, at jeg får planlagt noget som helst andet. Jeg bare sidder og ævler, kævler, bævler og alt sådan noget dillerbop, eller sådan noget pjatværk. Pjat vil nok være pænt at sige. Men jeg er på jagt efter en Tesla. Teslaen kører derude. Jeg er på vej hjemme. Jeg er på vej over efter min pensionist. Og så ved jeg faktisk ikke, hvad der kommer derefter. Der er sådan et lille hul, hvor man godt lige kan finde på at fylde et eller andet ind. En Ford, en Toyota og en VW. Eller Toyota mere. En Toyota mere. Og så er den der rykket. Sådan der, så skal det gøres. Ikke alle i venten der, mand. De der pensionister der, de har for god tid engang, mand. Og det har de altså. Vi ses senere. Yeah. Så er jeg færdig med min pensionist, og nu kører vi simpelthen til Art. For der skulle gerne være en herre derovre, som gerne vil hjem. Det gør vi lige. Så fik vi alle dækken ned der fra kanten af. Det var også meget træls at lige have været op over den kant der. Men sådan kan det jo gå, når man ikke passer på. Der har vi sammen lige en kollega. Sådan der. Kollega, hilst og hej, og så er vi videre. Arten Blåkilde. Ja, det er også det, jeg gør. Jamen i gang imellem, så forstår jeg ikke den der GPS, den tror lige pludselig, jeg har vendt mig om. Jeg forstår slet ikke, hvordan den kan have troet, at jeg har vendt mig om, når jeg har bevæget mig den vej. Så mener lige pludselig, at jeg går den vej. Jeg forstår ikke, hvordan det kan lade sig gøre. GPS'er dog, det er noget jøl og pangel en gang imellem. Og andre gange, så er det mega godt. Mega godt. Faktisk så er det altid godt. På den lige, når man lige skal have dem til at forstå, at jeg holder ikke op i et underligt kryds og venter kært eller sådan noget. Nej. Jamen jeg forstår. Samtidig forstår en vej, ikke? Okay? Og det er sådan, det er. Og det kan vi ikke lave om på. Og sådan det var. Og sådan det. Og det er sådan, det er. Og sådan det var. Og sådan det. Og det er sådan, det er. Okay. Så er vi på farten igen. Jeg har lige læst en fyr af med det, de kalder en crosser. Ja, det er en crosser XL, mand. Jeg tror, han snakker om den. I sig selv vejer den 400 kilo. Sådan en gang imellem sig. Så ved jeg sgu ikke, altså. Jeg ved ikke, hvor meget sådan nogle vejer det er. Men han sagde det i hvert fald, at han selv vejer 150 kilo. Altså, det var da ikke små penge. Eller små ting. Vi skal lige have trykket ny tur herovre. Nu er vi ham lasterbilen, han er ikke en sted. Så er skoleturen skis med kommet, du. Så er direkte ud og hente skolebørnene. Nå, det er det pakkes. Så må vi ellers få det ikke gjort. Så det gør vi bare. Ude efter skolebørnene, så er det hjem, kan jeg så åbenbart gætte mig til. Det kunne I nok også godt gætte jer til. Jeg har selen på. Jeg har selvfølgelig ikke trykket på den hvide anti-stribe hvid noget. Ja, det har jeg nu. Så nu kan vi køre på de hvide... Hold op, jeg er træt, mand. Så nu kan vi køre på de hvide striber. Se, nu kan vi køre på de hvide striber. Uden problemer.
Hvide striber. Uden problemer. Hvide striber. Uden problemer. Jeg tror faktisk, jeg snakker i dag for at holde mig vågen. Det er der vist ingen tvivl om overhovedet whatsoever. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt det, jeg gerne vil sige, for jeg er... Jeg ved ikke, hvorfor jeg mørebanker der træt. Det, jeg gider ikke at være det. Altså det, ud af hendes skolebørn. Og så er det hjem og tage en slapper på divan måske, hvis vi er heldige. Hold da. De har købt et hus og fuldstændig spillet det. Sådan der, så fik vi kørt skolebørnene, og jeg har så lige fået at vide af det barn, som jeg ikke skal samle op i morgen, og hvad den her frem eller tilbage. Det er den 4. januar. Jeg blev sådan lige lidt 4. januar. Jeg troede, jeg tog langt ferie. Til den 2. januar, så hentede jeg køretøj og klar til den 3. januar. Hun holder helt til den 4. januar. Oh my god. Er der noget angående skolen, jeg ikke ved måske? Det kunne da godt tænkes. Der er et eller andet der er galt. Der er noget, der ikke spiller. Der er noget, der ikke er, som det skal være. Hvad er det for noget? Jeg ved ikke, men der er noget, som det ikke skal være. Og der er noget, der ikke spiller. Og det er bare sådan. Jeg er på vej hjem, har sat alle børnene af, og har ikke engang trykket ny. Og har ikke trykket ny tur endnu. Det tænker jeg, det gør lige lidt senere. Men heller ikke for sent. Fordi så har det med at glemme det, når jeg først er kommet hjem og sådan noget. Men lige nu, der kører jeg 20 km på en grusvej. Eller 20 km i timen på en grusvej. Jeg bliver da træt af. Og så skal jeg have fundet at køre ude i fryseren til mig og min datter. Min datter var i gang med at prøve at se, om hun kunne lave aftaler til Javn, sådan så hun kom sent hjem og noget. Men den gik ikke. Det fik jeg i hvert fald at vide. Jeg fik en besked om, nej, jeg kommer hjem alligevel. Så. Og det har I så ikke hørt noget om, fordi at det er sket, mens jeg har ligget og far frem og tilbage, og så har jeg svedt det ud af. Det er jo ikke nødvendigt at fortælle noget, der ikke sker. Men nu gør jeg det alligevel. Nej, hvor er jeg træt, mand. Hold nu op. Lalalalalala. På vej hjemover. Det blev mega hyggeligt. Eller... Okay. Spis marcipanbrød dagen lang. Det kømmer sig en anden gang. Spis så meget du kan. Her i Frakland. Det er ikke sådan, jeg ved det godt, men det er jo det der med. Klap så godt du kan. Nej, hvordan er det der? Jeg kan ikke engang huske, hvordan den starter nu. Det er Frakland. Det kømmer sig en anden gang. Søg så godt du kan. Her i Frakland. Men mor, jeg fanger mig en frakkel. Det er duserne. Er ikke det? Og så er der Madame Skrald. Ej, jeg begynder lige at gå en tur ned i den der hukommelsesbane der, de kalder den. Gud, det er mandag, jeg skal op og hente medicin. Hvorfor kom jeg lige til at tænke på det? Jeg så en Tesla, der kørte mod en by, jeg skal til. Det var da noget mærkeligt noget. Og det var da noget mærkeligt noget, Brian. Skal jeg se, om jeg kan nå det også? For ellers så går de piller spild, sagde hun. Blip. Og hun kunne åbenbart godt bestille dem til fredag. Altså, vi er jo også sidst på dagen, så det må jeg kunne lade sig gøre at få dem. Jeg skal bare lige have min datter hjem, så hun kan komme ind ad døren. Hold øje med Kirsten. Jeg ved ikke, det tager 20 minutter om at køre det. Jeg ved det ikke. Så er noget tidskone. Det er en tidskone. Nej, det er det ikke. Det er noget erhvervstidskone. Det vil Brian gerne. Det vil Brian gerne have til at blive til en ting. Ja. I stedet for, at du er en betalingskvinde, så siger man, erhvervstidskone. Det er meget pænere. Det er meget pænere måde at sige det på. Nå, den golf der, den synes delen nemlig, den skulle dele samme spor som mig. Det er lige godt crazy. Sådan en ballammer. Og så kunne den åbenbart ikke lige at køre 70. Men igen, jeg skal også ud over, når folk de kører 70. Jeg synes, det er så fint. Men der er ingen grund til at nærmest at trække døre eller spejle med mig. Nej, vi får det. Jeg er på vej hjem, og jeg har alligevel en halv... Hvad er det til min datter? Hun kom hjem en halv time eller sådan noget. Og jeg kan ikke huske, hvornår lukker apoteket. Lukker det 5:30? Vi må se, hvad der sker. Hjem til barnen, hjem til datteren, hjem til barnen, hjem til datteren, hjem til Wuffen, hjem til Vogue, hjem til Kirsten, hjem til de alle sammen og bare mig. Kloden drejer, alting vokser op på ny. Den her gang var den ikke kamerisk. Den vil hellere kigge på den der pels-ting der, end den vil kigge på kameraet. Og så står jeg lige og snakker til, mens jeg gør sådan her, det er mega træls, ikke? Vi skal have lavet noget aftensmad. Vi skal også nok også lige rulle op herovre, efter den der grisebass har været hjemme, kan jeg se. Fordi grisebassen har været hjemme. Og så tror jeg nok også, at den her, jeg håber, den er ren. Yeah! Der er en eller anden, der har trykket på begynd-knappen. Så... Nej, det har vi heller ikke regnet med. Min telefon virker ikke. Det har vi heller ikke regnet med. Så det er fej. Det er fej. Jeg har aldrig nogensinde regnet med, at hun har gjort sådan her. Men jeg har taget sådan to dimser herop. De er stadigvæk... De er godt gået ind, tror jeg. De kan lige nå det. Det er jeg sikker på. Sådan... Jeg tror nok, at det er snitsler. Jeg ved ikke, hvad sådan nogen det hedder. Det er grisekød. Eller bøf-lignende ting. Jeg tror slet ikke, det er snitsler. Snitsler, de plejer at være paneret, gør de ikke? Nå,
Uanset hvad. Det bliver til et måltid for filen der. Det er det vigtige, ikke også? Mit datter, mit barn, mit ting. Den der dims, der sidder derinde. Den går ikke sulten i sengen, og det er det vigtige. Wow! Der var lige action der. Ej, det var altså ikke. Så tager vi sådan en pose af det der. Så tænker jeg... du skal lige... Se du det, jeg sagde? Så skete der action på selv. Og det var det, jeg sagde. Kan du huske, det jeg sagde? Det var lige det, jeg sagde. De to havde ikke ud. De var lidt for tæt på en... De var lidt for tæt på en nullermand. Man ved aldrig, hvordan nullermanden den har været. Siger det bare. Gør. Vi prøver igen. Ind med dem. Der er faktisk noget mere kylling. What the baby is going on? What is going on? Og det er pulse. Godt! Jeg skal have fat i noget mælk. Jeg skal have fat i noget fedtstof. Jeg skal have fat i noget vand og noget ris, tænker jeg. Så skal det nok blive til et eller andet. Ikke? Så skal det nok blive til et eller andet. Hvad det bliver til, det vil jeg så ikke udtale mig om. Men noget skal det nok blive til. Og det er det vigtige. Nej, profilen, den der. Vi kigger på det. Så er der en nam-nam. Og min datter, hun spiser en nam-nam. Og der er en nam-nam. Og Kirsten også spiser en nam-nam. Så tror jeg simpelthen, det er det for i dag, fordi klokken den er slået 16, og nej, det hedder 18. Så mit navn, det var Brian, og det var her, det var den danske brumbasse, det her, det var vlog 31. Behøves jeg sige det hver gang? Nej. Men jeg er lidt stolt af, at jeg kom over de 30. Da jeg startede, der tænkte jeg, at det her, det er et mål, jeg aldrig når. Da jeg kom til nummer 8, der tænkte jeg, det er det faktisk, det går rimelig godt, det går okay. Men der er stadigvæk 3 uger, hvor man kan fejle på, og det gjorde jeg ikke. Det er så fedt. Mit navn er Brian, det er den danske brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Og hold den flyvende. Vi ses i morgen.